Vi skal se på en opgave fra reeksamen i 2011, der handler om ændringer og usikkerheder. Og ja, opgaveteksten er givet her. Udgangspunktet er egentlig, at man har en funktion k, der afhænger af to variable p og q. Og så har man valgt et eller andet bestemt sted, man ser på. To bestemte værdier af p og q. Og så har man bestemt gradienten i det her punkt. Og med gradienten, så er det den her størrelse delta k. Hvor der på den første plads, der ser vi den på den partielle afledte af k med hensyn til p. Og på den anden plads, der ser vi på den partielle afledte af k med hensyn til q. Altså, hvor meget ændrer k sig, hvis vi ændrer en lille smule på p, og hvor meget ændrer k, så hvis vi ændrer en lille smule på q. Og den får vi i opgaven oplyst til, at den har værdierne 200 og minus 100. Så langt, så godt. Og så er der egentlig to delspørgsmål. Den første: hvad bliver den omtrentlige ændring, delta k, af k, når p og q får de små ændringer? Og så ændrer vi lidt på delta p på den der størrelse, og delta q på den her størrelse. For vi kan svare på det, så skal vi egentlig prøve at se på, hvordan vi kan bruge det her til at approximere k med. Fordi omkring det punkt her, k af p og q, så er det så næsten det samme som at tage værdien af k af p 0 og q 0, hvor det er så det punkt, vi har valgt at se på, og så plus den ændring, der kommer af, at vi ændrer lidt på p, det er beskrevet ved den her partielt afledt, og så gange med den ændring, vi får i p. Det kan man faktisk også skrive lidt anderledes, så p minus p0. Og så begynder det pludselig at minde rigtig meget om en taleudvikling. Og så i den anden retning, q, så er det egentlig det samme, hvor vi i stedet for p, så bruger vi bare q de her steder. Og når vi så skal se på ændringen, så er der altså forskel mellem den størrelse herover og så det punkt, vi så på før. Og det vil stort set svare til det, der er her, og det er det, vi regner med i opgaven. Så det vi egentlig får at vide, det er, at hvis vi tager den her delta k-værdi, så var den på 200, og så skal vi regne med den her størrelse, delta p, plus, og så skal vi have fat i den her over, som var minus 100, så lige parentes om, så vi har styr på den, og så gange delta q. Og i opgaven får vi givet, at delta p var 1,5, og delta q var 2. Så vi har de her størrelser, og så 200 gange 1,5 minus 100 gange 2, og det må så ende med at være 300 minus 200, og så får vi et facit med, at ændringen er 100. Og hvis vi skal give en begrundelse for, hvorfor det ser ud som det, så skal vi have fat i udtrykket herover med, at den samlede ændring så. Og så skriver vi ellers bare op med partielt afledt af k med hensyn til p, ganget med ændringen i p, plus partielt afledt af k med hensyn til q, ganget med ændringen i q, og så finder vi værdien på 100. Så langt, så godt. Det næste delspørgsmål, den kopierer vi lige med ned. Sådan her. Vi prøver lige en gang til. Så der, så kan jeg flytte den. Og så derefter, så skal vi have den
eller se nærmere på den absolutte usikkerhed på K, når der er målusikkerheder på P og Q. Og det vi havde fat i før, det var at K af den her funktion P og Q, det så cirka ud på følgende måde. Det var udgangspunkt, det var det her punkt, vi allerede havde beregnet funktionens værdien i, og så skulle vi tage de partielt afledte af k med hensyn til p, og så gange med usikkerheden på p, eller den der lille ændring i p, vi vil have fat i, og så plus det samme som før, bare med hensyn til q. Så langt, så godt. Den her størrelse kan vi bestemme lige så præcist, vi vil. Så usikkerheden ligger her. Og den måde, vi bestemmer den på, det er egentlig ved at indsætte alle de værdier, vi kender. Så den her størrelse, den har en værdi på, hvad er det, 200 ganget med, og så usikkerheden på delta p, eller p, det var plus minus 2,0. Og det skal vi så lægge til usikkerheden fra den anden, så var minus 100 ganget, og det er plus minus 3,0. Og det plus minus, det kommer simpelthen af, at det er målusikkerheder, vi har på den, der er givet værdi af de størrelser. Så langt, så godt. Så kan vi regne værdierne sammen. Så ender vi med at have 400 plus minus 400. Og så på grund af, at vi har plus minus her og minus her, så ender det hele med også at være plus minus. Og det vil så være 100 gange 3 plus minus 300. Og så ender vi med det her facit, med at usikkerheden på k-værdien vil så være givet ved det her. Og skal vi skrive det helt matematisk, jamen så vil det være noget i stil med følgende. At vi tager den partielt afledte af k med hensyn til p, så tager vi størrelsen af den. Det siger noget om, hvor meget funktionen k hælder, når vi går i retningen af p. Og så ganger vi med den usikkerhed, der var på p. Plus den usikkerhed, eller hældningen af k, når vi går retningen q. Igen størrelsen af den, vi er ikke interesseret i foretegnet, og så gange med usikkerheden på q. Og sætter man tallene ind for opgaven, så ender man også med de her 700. Og så har vi løsningen, og så er vi færdige.